Amuletten. Amuletten? Hvad for en amulet? Ines, Babsi! Den! Babsi, Babsi! Vi har brug for dit omring, Joel. Ut! Ut! Ah! Ut! Ut! Min rige hjem i Rakula, de er i gang med at søge efter en land, så vi kan få alle de der væsener. Konge! Ja. Hvordan gør man det? Hvad nu? Ja, Jansen. Ja, min orakel, hun gik på os med ordet. Eller ikke orakel, min troldkvinde. Og min troldkvinde siger, at hun skal gå ind for en anden troldkvinde, så går først lige samles, og så kan vi udvinde noget stort, og de kan finde noget af sig. Finder jeg så jeres troldkvinde? Det er en mirakel. Ja, det er en godt penge, det. Kan du følge mig derhen? Selvfølgelig. Jeg tager med. Nå, godt. Du bliver. Du bliver. Skjoldmor! Skjoldmor! Nej! Skjoldmor! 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 Nej, du kan ikke tage skjoldmor. Vi gør der ikke noget. Du skal ind. Og det vil han tro på. Der er guld.